Jeg hedder Per Lübeck. Jeg er CEO i Capdesign. En Aarhus-baseret virksomhed, der beskæftiger sig med visuelle content-materiale, det vil sige billeder, film og interaktive ydelser til internettet med 3D som omdrejningspunkt. Baggrunden for at arbejde med resiliens i en strategisk sammenhæng, det er, at vi gennem nogle år har erfaret nogle udsving i markedet hen over et år, og hvordan kunne vi i den sammenhæng skabe en mere forudsigelig omsætning. Det vil sige, at vi var meget sensitive over for udsving i salg, fordi vi er en projektbaseret virksomhed. Den måde, vi så mere konkret arbejder med resiliens i en strategisk sammenhæng, er, at vi forsøger at bygge det ind i nogle værdibaserede definitioner. Dernæst forsøger at bygge det ind i et strategihus, hvor vi definerer nogle målsætninger hen over året, med hvilke aktiviteter vi skal eksekvere på og implementere i virksomheden, og hvilke forandringer det medfører. Og blandt andet har det faktisk medvirket, at vi i år har skabt en højere forudsigelighed i omsætningen, det vil sige en mere homogen projektforløb og projektprocesser i virksomheden. Så det har været et positivt afkast på flere fronter, kan man sige.